These sounds are produced by a set of muscles called phonic lips, found inside the lower lobe. Velkommen til Claudias univers. Claudia, hun er et menneske fra Herning, som nu er taget mod Roskilde for at studere plan, by og proces samt performance design. I dag så åbner vi dørene til et lille specielt lille kunstnerisk univers, Claudia hun har skabt, hvor grænsefladerne mellem lyd og lys bliver undersøgt på forskellige måder. Så derfor har jeg taget fat i Claudia for at høre mere om hendes proces og visioner. Undervejs viser jeg billeder og video fra Claudias Instagram, så hvis du bliver nysgerrig, kan du hoppe derind og finde brugeren indgangsliv. Det her er tredje del af snakken. De sidste gange der har vi blandt andet hørt om, hvordan Claudias kreative og musikalske rejse den startede. Vi snakkede også om forskellige kunstneriske projekter, blandt andet hendes projekt Black Hole Records Company, som blandt andet førte til en snak omkring, hvordan vores forbrug af musik, hvor mange af os tit måske ender med at gå fra den ene sang til den anden, uden helt aldrig at fordybe sig. Det og meget mere snakker vi om i dag. Så rigtig god fornøjelse. Det er virkelig også bare en tendens, at man ligesom, at vi har mindre ligesom fordybelse, vi har mindre sådan koncentration. Ja. Men det jeg selv ligger ud over, fordi når du ligesom ikke vil give tid til noget, for eksempel et album, så misser du jo en dybde, vil jeg jo sige, og vil du også sige, kan jeg udmærket godt høre. Altså sådan, at så misser man en dybde af livet, hvis du ikke vil vide dig til noget, hvis du ikke vil give dig hen til det her stykke musik, hvis du allerede tænker på det næste stykke musik, eller hvis du sådan ikke har sådan, altså, ja, ligesom mod på at gå dybere i sådan ind i det. Ja. Men det er en selv, det går ud over. Altså, det er virkelig ærgerligt for, at man ikke får den oplevelse selv, at opleve musik på den måde. Altså, at give sig hen til noget større, end bare lige en enkelt sang, der sådan, altså... Det har i hvert fald givet mig meget sådan at, ja, at lytte til større værker, hvor man når at komme ind i universet, når man sådan når at blive væk i det. Altså sådan, det er jo virkelig mange album, som bare skal høres på den måde. Og det kunne også noget andet, når man ligesom har haft LP'en, så ligger du den på. Vi kan ligesom ikke gøre noget, nu hører vi den her. Nej, altså, sådan, altså så der skal meget til, så skal man jo... Ja, så skal man lige tage det hæftigt vand, i stedet for sådan at bare klikke, det sådan, der skal ingenting til at komme videre. Det, ja. Det er svært at modstå, og sammen med Netflix, sammen med alle mulige ting, det er svært at sådan at... Ja, men det er den der også, ja, som det her kunstværk går imod, det er den der koncentrationsnedsættelse, og det ærgerlige i, at vi ikke bare kan være i det, vi er i. Altså sådan, nogle gange kan jeg også mærke det selv, sådan, så kan jeg for eksempel sidde og se en film, og så kan jeg også være i gang med at sidde og kigge på et eller andet på Instagram, og så tager jeg mig så lidt, og så er sådan... Okay, er det fordi, den ikke er spændende nok hele tiden? Får jeg ikke nok sådan impulser på den her film, som gør, at jeg er sådan, wow, det er spændende hele tiden? Eller altså sådan, hvad er det, der gør, at jeg både kan sidde og kigge på én ting og en anden ting? Eller sådan, og hvor er ens fokus? Og, ja, og, hvor er man henne? Ja, og har, hvad har man overhovedet lyst til, hvis man gør det? Og sådan. Ja, jamen, jeg tror, alle oplever det helt vildt meget. Spørgsmålet er ligesom, hvor meget man er bevidst omkring det, og har lyst til at ændre det. Altså sådan, det... Fordi det er i hvert fald vigtigt for mig at fokusere på det, selvom jeg hele tiden falder i den fælde, og ikke er helt bare til stede og tænke på noget andet. Eller, så prøver jeg ligesom at kultivere en anden stillhed og ro, som kan gøre, at man er mere til stede, og man ikke har brug for den der overstimulering. For det er klart, jo mere, altså, jo mere du indtager, jo mere skal du have, altså, ligesom man siger med alle mulige andre stoffer. Men det er jo det der dopamin-kick, eller sådan serotonin, der bliver udløst i hjernen. Jeg ved ikke, det er lidt sådan... Det, jeg ved jo ikke så meget om det, men sådan, så vidt jeg forstår, så har man brug for mere og mere af det. Mm. Så, altså, og så hver gang du sådan får en ny oplevelse, så bliver der et lille kick. Ja. Og så, ja, så du har brug for det oftere og oftere, hvis du får det meget. Mm. Og så kan det være svært at koncentrere sig om én ting, fordi at det ikke giver dopamin nok. Mm. Så jeg kunne faktisk også godt tænke mig at prøve en dag at sådan, tage en uge ud, hvor at jeg ikke har mulighed for at... sådan bruge computer eller telefon eller andre sådan ting, man kan gå på internet med, og heller ikke læse, fordi det er altså sådan fuldstændig bare tage en uge, hvor man bare ikke laver noget, og så bare sådan prøver virkelig at håbe, sådan at det kan sådan reset ens niveauer i hjernen, sådan at man vil få større glæde ud af at gøre én ting, og så man ikke gør det der med at lave flere ting på en gang så meget. Ja, jeg ved ikke, om det virker. Jeg tror, det virker. Jeg har læst en bog, der hedder Digital Minimalisme, som jeg virkelig kan anbefale. Og som jeg faktisk også snakker om her på kanalen. Jeg synes virkelig, den er god, fordi den beskriver ligesom det her problem. Og,
og kommer også ligesom med nogle idéer at sige, det handler ligesom om at undersøge, hvorfor har man det behov. Og det, han foreslår ligesom, tag en måned, hvor du bruger mindst muligt, altså sådan, du bruger kun det allermest nødvendige teknologi, og så tager du derfra, og så bagefter kan du så ligesom fornemme, okay, hvad har det gjort for mig, og så begynder at indføre de her ting, men indføre det på en mere bevidst grundlag og sige, okay, når, hvis jeg skal have sociale medier, så skal det være, fordi det giver mig et eller andet, så skal det være, fordi at for eksempel giver det mig at være forbundet til mine venner, men så skal det være en bedre måde at gøre det på, end at ringe til dem for eksempel. Altså så skal man ligesom kunne argumentere for, hvorfor er det, jeg bruger den her teknologi på den her måde. Altså sådan, men han går ligesom en måde, hvor man resetter det sådan, hvor... Men sådan, altså jeg tror virkelig, der er meget værdi i at tage en uge, en dag, altså bare sådan, gør et eller andet, bare for ligesom at undersøge en verden, hvor det ikke er sådan, fordi det er virkelig problematisk. Altså det kan jeg mærke mig selv, hvor nemt jeg bliver afhængig. Men så har jeg måske haft en måned, hvor jeg ikke har haft Instagram eller Facebook eller sådan noget, men så er det som om, så får jeg en eller anden grund til at få det igen, og så er det som om, så creeper det bare ind i mit liv. Ja. Sådan, det er svært at modstå. Men jeg tror, det er ligesom, at med ligesom mange ting, ligesom at man skal gå i bad sådan flere gange om ugen, for det virker, ja. så tror jeg også, at sådan en digital sådan, detox, ja, ligesom også er noget, man skal gøre engang, men ligesom faste også kan være ting, man kan sætte ind, eller altså man skal også spise igen og igen for at have energi, altså der er mange ting, som man skal være bevidst om, ikke er sådan en one time, så tager du one pill, ja, og så kører det bare, altså sådan, på den måde, sådan kan jeg i hvert fald bedre acceptere også sådan tilbagefald, eller hvad man skal kalde det, til dårlige vaner, fordi man er sådan, okay, men det er bare ligesom, det skal være sendagtigt, og nu begynder det at glide for meget af balance igen, og det er ligesom, når der er gået for lang tid, hvor man ikke har badet, så lugter man, eller sveder, eller bliver beskidt, ikke? Så skal man lige gøre det igen, for at det virker igen. Yeah. Altså, jeg synes bare, den der med badet, det er så godt, det giver mening, det for alle man. Folk. Folk er sådan, nej, ja, når jeg ikke bader, så bliver mit hår fedtet, og der går noget tid, og så gider folk ikke lige pludselig at snakke med en, og man siger, hvorfor går folk og sådan noget. Men det synes jeg virkelig er en god pointe. Jeg synes faktisk også, det er noget, jeg synes, der er ret fint ved kristendommen, at de ligesom har haft søndagen. Altså søndag er ligesom hellig for at minde os om, hvad der er sandt. Og det behøver ikke at være religiøst, men det kan også i den her kontekst, at du siger, hvad er vigtigt? Jamen, roen og tilstedeværelsen er vigtig. Okay, men så har jeg en dag i ugen, hvor jeg kultiverer den. Det kan være søndag. Så har vi ligesom en hellig dag, eller en dag til ro, eller whatever man ligesom bruger den til. Men den der påmindelse der, den tror jeg virkelig er essentiel. Altså sådan, så jeg synes virkelig godt om, at søndagen også har været sådan tidspunkt, hvor det er sådan, okay, der butikkerne lukker og sådan noget, der har vi ro og sådan noget. Det har vi ikke længere. Nej. Men sådan, jeg synes virkelig godt om ideen, at sådan, her skal vi ikke lave noget. Her slukker vi telefonerne. Her prøver vi bare. Altså sådan, det er virkelig vigtigt at minde sammen på en eller anden måde, om det så er en gang i ugen, eller whatever, der lige skal til. Men det tror jeg, du er ret i. Det er ikke sådan, så tager du på et eller andet silent retreat, hvor du så er du cleansed, og så kommer du ud, og så er du Kasper Christensen, og sådan, jeg har set sandheden. Eller, ja, nej. Sådan. Men det kan jo godt føles som om, at man har set sandheden, men det er jo bare ikke... Det er midlertidigt. Ja, det er jo midlertidigt. men ja, jeg synes også, det hjælper meget sådan, for eksempel, hvis man... ja, altså det er bare det der med at komme ind og ud af balance. Jeg har også sådan haft meget angst sådan, og depressioner, og der prøver jeg også at sige til mig selv, okay, men det her, det er også en ubalance, og det kræver ligesom, at man arbejder hele tiden på at skabe noget positivt. Altså ikke fordi man skal sådan overpositivt, det synes jeg virkelig ikke, man skal. Man skal faktisk noget værdi, noget substans. Noget balance bare, og sådan... og at det hele tiden er noget, som man sådan ligesom kører imellem, og at det er noget, man hele tiden skal holde ved lige. Ja. Altså sådan, alting skal holdes ved lige. Der er bare ikke noget, som er fast og for evigt. Og, sådan. Og det er jo meget, meget rart at tænke på, selv når det går dårligt. At sådan, okay, men det er også fordi, at jeg skal arbejde på at have det godt, eller være i balance, eller ja. Og at det så er sådan en ting, der ligesom bevæger sig frem og tilbage. Og selvfølgelig helst skal være mest over i den gode ende, eller sådan balance stedet i stedet for, men at det er ligesom et arbejde, man hele tiden skal gentage med sådan noget. Ja. Ja, det er det virkelig. Jeg tænkte på en helt anden ting, som jeg, fordi det har jeg virkelig brug for hjælp til. Okay. Jeg synes, det er rigtig svært at balancere, altså nu kan det være studie i vores tilfælde, men det der med, at man ligesom har noget kunst, man elsker, noget at dyrke, lyd, musik, men det kunne også være anything, men at man ligesom har
noget, der fylder meget i ens hverdag. Og, altså, hvordan kan du balancere dit studie og dit musik? Altså, sådan, hvordan kan du have tid til det? Kan du sådan... Altså, nu er jeg jo så heldig, at jeg har besluttet mig for at være på halvtid på mit studie lige nu. Ja. Og fordi, eller jeg havde besluttet mig for det for 2 semestre siden, og så har det bare ikke passet ind, at jeg måtte ikke tage de her 2 projekter på samme tid. Mm. Så nu har jeg så fået 3 semestre, hvor at det er på halv tid. Okay. Og det er meget fedt. Så kan jeg også have tid til at dyrke mine andre interesser, som musik og sådan noget. Men jeg tænker også tit på det der med, hvad er det hedder, the 20 hour work week, ting og sådan noget. Ja. Med, er det ikke det 30 typisk? Er det eller ja. Ja, jo, men det ja. Er det jo, men at man kan ligesom have en mindre... Ja. Altså, jeg vil gerne, når jeg skal ud på arbejdsmarkedet, sørge for... Altså, det kommer selvfølgelig an på, jeg kommer nok også til at arbejde i projekter, og der kommer der nok til at være rimelig meget skrald på nogle gange. Ja. Og så bare helt løs og andet. Ja, men at man også, hvis man så får mere fast arbejde, at man prøver at undersøge mulighederne for at arbejde mindre og tjene mindre, og så forbruge mindre på... sådan unødvendige ting. Det er jo også lidt svært at sige, man skal selvfølgelig kunne betale sin husleje og mad, og det kan være svært med manges løn, måske, jeg ved det ikke. Altså det er selvfølgelig noget, man skal finde ud af, om man kan. Men når man så kan arbejde mindre, så man har mere tid til at være social og til at lave kunst og musik, hvis det ikke kommer til at være ens job. Og jeg har det også meget sådan, jeg vil ikke lave det for profitten. Altså sådan, jeg vil ikke gøre mine interesser til et økonomisk produkt. Altså selvfølgelig, hvis det sælger, hvis man kan udgive det, og folk gider betale for det, betale for at spille koncerter eller et eller andet, det er super, men det er bare ikke sådan hensigten med det, og det synes jeg også hjælper meget. Men jeg synes, det der med balance er helt vildt svært, og jeg tænker nemlig også meget over det. Kan man arbejde mindre, så man har tid til at... lave musik og lave kunst og, eller hvad man laver, som man gerne vil have tid til også. Men jeg tror, det er vigtigt. Altså, jeg synes, det er ærgerligt at udbytte alt sin hele sit liv for penge. Ja. Eller, ja, hvis det er det, man får, så er det vigtigt. Og også sikkert ikke engang særlig mange penge, måske. Eller, altså for de fleste ikke vanvittige mængder af penge. Nej. Sådan jeg på min højskole og på din tidligere højskole også, Jyderup Højskole, der vores sekretær, mener jeg, og nogle af de andre undervisere, de var på, da jeg gik der i hvert fald, på mindre tid, og jeg ved ikke helt præcis hvordan, og sådan noget, men talte om, at så boede de billigere, eller, og gjorde nogle andre ting, så de også var plads til forskellige andre interesser, de havde, og forskellige andre projekter, og jobs, og for nogle af udkommende, nogle var musikere, nogle musiklærerne, og sådan, og kunstnere på kunster. Ja, så... Jeg har også det der spørgsmål, hvordan gør man, men jeg ved det ikke. Men jeg synes i hvert fald, altså, en ting er jo personligt, hvordan man gør det, men du hiver også fat i noget mere systemisk, at det er ligesom svært at få fedt ind, når vi arbejder så mange timer. Men jeg synes virkelig, at den der 30 timers uge, det er virkelig en interessant idé, og der er også mange, der har lavet forsøg med det, altså arbejdspladser, der har forsøg med det, hvor det faktisk viser sig, at så holder de fri om fredagen. Men så folk, de er lige så produktive, faktisk mere produktive, folk er mindre syge, og folk er glade, altså sådan, det er godt for alle. Ja, altså det er også fordi, man skærer mange af de der fjolle timer væk. Ja. Eller, altså ikke, altså selvfølgelig skal der være en social, men der er mange timer måske, hvor du sidder og lader som om du laver arbejde. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at læse den der... Dumme, hvad hedder den? Sådan stopper vi ved at lave pseudo-arbejde, eller hvad den hedder, eller vi laver... Nej. Bullshit jobs, er der ikke også en, der hedder det? Jamen, altså sådan, der er i hvert fald flere bøger om emnet. Fordi at der er så mange, der sådan... og det har jeg også selv lavet lidt ingenting nogle gange, hvis jeg har arbejdet som lærervikar. Så nogle gange, hvis der ikke har været noget at lave, så har jeg jo måske bare siddet på kontoret og måske rettet lidt ting lidt langsomt og sådan noget. Men hvor at man kan jo godt få noget... Altså selvfølgelig skal det ikke bare være effektiviseret på sådan en måde, at man bliver stresset. Men der er bare alt det der, som ikke er noget arbejde. Ja. Og ikke, altså fjerne den tid, som man har fri. Ja, det synes jeg er altså sådan en mega god idé. Ja. Og ja, jeg tænker også bare, at der er meget sådan papirarbejde og sådan noget. Som, selvfølgelig er der noget, der er vigtigt, men jeg synes, der er for meget, som jeg vil tro er uvæsentligt. Og... Ja, det er i hvert fald også deres pointe, der skriver de der. Det er ligesom, at det er rigtig meget, vi bare... Vi ved ikke engang, hvorfor det er længere, men
det er bare ligesom et system. Når du opbygger et system, så skal der være nogle roller til at udfylde det, og så lige pludselig så er systemet væk, eller så er noget væk, og så kan man ikke huske, hvorfor det er, men, nå, men det er jo sådan, vi altid har gjort det. Ja. Så får man gjort alt muligt, sådan, i stedet for ligesom at skære det fra. Mm. Ja. Og meget, hvor man bare måske sidder og svarer mails i 2 timer, som du kunne have gjort det på et kvarter, ved bare at skrive nogle effektive svar på nogle af de her mails og sådan. Ja. Det gør jeg også meget med mit universitet. Jeg sætter mig ned i et bestemt tidsrum og kigger sådan, hvad skal jeg læse og sådan noget, og hvad skal jeg, og så planlægger jeg, når jeg gør det, og så læser jeg sådan alle mine mails på 10 minutter eller noget, og svarer, hvis der er noget vigtigt, jeg skal svare på, ellers sletter du bare. Ja, væk. Yes. Jeg gider ikke det der sådan overflødige mails. Og, jeg har også bare gjort mig mere bevidst om, at jeg ikke hele tiden vil være tilgængelig online. Altså, så hvis nogen skriver til mig på Facebook, eller skriver til mig på mail, eller Instagram, whatever, så er det ikke min pligt at svare dem, selvom jeg er online, hvis jeg sidder og laver noget andet. Så jeg synes, det er mega fedt på Instagram, kan man jo fjerne, at folk kan ikke se, om du er online. Ja, ja. Perfekt send for mig, fordi at, så er der ikke nogen, der bliver vrede, sådan, du er online, svar mig. Ja, og sådan, nej, jeg lavede noget andet, eller jeg havde ikke lyst til at svare, og jeg er ikke altid tilgængelig. Jeg har ikke lyst til at være evigt tilgængelig for alle andre. Nej. Og sådan at indse det, det synes jeg virkelig var en stor sådan, frihed online. Og være sådan, jamen det kan godt være, at jeg sidder på min computer og kan se, du, der kommer nogle ting her. Men det svarer jeg på, når jeg har... når jeg sætter et stykke tid af til mig selv, hvor jeg er sådan, okay, nu vil jeg gerne kigge på besked og kigge på mails, og så svare på det. Og så gør jeg det der. Ja. Og selvfølgelig gør jeg det også nogle gange løbende, hvis det, jeg kan se. Ja, ja, sådan, men, okay, men det skal ikke være, det skal ikke være forventning, at vi går hele tiden sådan og forventer, at man kan få svar med det samme. Eller sådan. Nej. Det er alt for stort pres at lægge på hinanden, og der er jo ikke nogen, der... Altså, det er jo ikke godt for nogen, men det bliver nemt sådan en forventning at blive bygget op, fordi vi har mulighed. Ja. Men jeg synes også, det er jo sådan en stressfaktor, og jeg synes også bare, jeg fik det meget bedre selv, da jeg besluttede det, for så var jeg sådan, men der er heller ikke nogen, der skylder mig at svare med det samme. Nej. De må bare svare, når de har lyst, eller kan, eller hvordan deres praksis er i forhold til at svare. Ja. Og det er ligeglad med. Cool. Eller sådan det. Lad os lige chill med hinanden. Ja, og selvfølgelig, hvis der er nogen, der ikke svarer inden for en uge, så altså, kan det godt være, at hvis det er noget, jeg lige skal svare på, så skriver jeg lige en besked med sådan... Men så må man også, altså jeg er også meget sådan, hvis folk virkelig vil noget, så må de ringe. Ja. Så må de finde et nummer, og så må de ringe. Så ved jeg, okay, det er sådan, så altså... Jeg tror bare, jeg er så dårlig til at tage telefonen, hvis det er et nummer, jeg ikke kender, så er jeg bare sådan... Men så er sms måske. Ja, jeg er også sådan skrivende, hvis de skal noget, så skal de have mit telefonnummer, og så skal de skrive en sms til mig. Ja. Og så skal jeg nok... Så kan svare hurtigt, eller skrive til mig, at de gerne vil ringe, så skal jeg nok tage telefonen. Ja, det er godt. Det er klart. Ellers, men sådan, hvis jeg ser, min telefon ringer med et eller andet nummer, så er jeg også bare sådan, nej. Mm. Og så nogle gange, hvis jeg tager den, og det er en eller anden sælger, min nye reaktion er bare, og sådan, hej, det er klart, det er. Og så siger de, det er et eller andet fra whatever. Ja. Så lægger jeg på. Okay, du gør bare straight up. ja, sådan, så spilder jeg ikke deres tid, og de spilder ikke min tid. Og jeg bliver ikke sur over det, fordi jeg spilder meget lidt tid, så jeg kan bare lægge på med det samme. Og så, så håber jeg selvfølgelig bare, at de ikke tager det alt for personligt. Ja, det tror jeg ikke. Nu har jeg selv siddet. Man ringer til så mange. Sådan, det er bare afvisninger hele dagen. Ja, det kræver virkelig en vis mentalitet. Ja, nej, men jeg har også tænkt, det skal jeg aldrig arbejde med. Altså sådan, folk bliver sure og siger, man ikke skal ringe. Man skal virkelig have et skjold. Man skal ikke være sådan en følelse, før det ikke holder. Men måske er det også lettere, når det er ens job for nogen. Ja, selvfølgelig lettere, men jeg tror stadigvæk, det er svært. Mm. Altså, okay. Det er sådan, det kræver en vis type. Ja. Når man lige skal udholde det der hele dagen. Ja. Men jeg tænkte lige, jeg bliver nødt til lige at høre ind til dit lydsetup. Mm. Sådan, fordi nu snakker du om, at du ligesom din primære måde at arbejde på, det er mere loop, med at du ligesom indspiller noget, og så gentager det, og så bygger nogle klodser ovenpå og sådan noget. Altså, du har ligesom en loop-maskine, du typisk bruger. Sådan, hvad ellers har du i setup? Du har sådan en guitar, som tit kører igennem. Ja. Altså sådan, jeg tror, at jeg er nok enhver sådan lydmands største mareridt. Ja, fordi at, fedt. Jeg har et rigtig fedt setup, som er en sådan Boss RC30. Og det er din loop-pedal, tror jeg.
Eller det er en lokal, ja. Jeg tror det er det den hedder. Mm. Den er så koblet til, direkte til min hvad hedder det, guitar. Ja. Men så har jeg også lige sådan en lille AUX-stik, som går lige op i computeren. Mm. Og den er så sat til nogle midi-instrumenter. Mm. Så jeg bruger egentlig Ableton primært til at lave lyden og opsætte de her midi-instrumenter. Og så looper det helt gennem loop-pedalen i et spor. Ja, så de kan ligesom ikke skrue op og ned for noget. De har bare det hele. Og så må de håbe på, at du har... At jeg har gjort det rigtigt. Ja, ja, det. Ja, så jeg prøver også, sådan, nu når jeg arbejder med at indspille, at bruge mit lydkort til at indspille hver ting og sådan alene. Ja. Fordi at, men jeg har sådan, når jeg gør det live, så spiller jeg bare alle ting direkte igennem. Så er det også okay, at jeg lige er sådan mixet helt sådan crisp og sådan... Men det, jeg gør meget det, at jeg går ud, så når jeg laver sådan lidt lydprøve for mig selv, når jeg har spillet koncerter, for eksempel på højskolen, så sætter jeg op... gerne dagen inden det hele, og prøver lyden af. Og så sætter jeg ligesom niveauerne, så jeg ved, det passer. Mm. Jeg har også lavet, jeg lavede sådan en installation ude i, vi var ude at lave sådan noget ude i en lille by, der hedder Brokøb. Og så fandt jeg sådan et gammelt frysehus af mursten, lille bitte, hvor man har opbevaret is i en gang. Sådan, og det var sådan helt støvet, og der manglede mursten nogen steder. Og jeg var sådan, det var så fedt. Og der var rigtig god sådan rumklang, eller sådan meget voldsom, og betongulv, ikke rigtig godt. Sådan. Og så satte jeg bare to højtalere op derinde og arbejdede rigtig længe med at få den basstone, som jeg brugte fra min midi-keys, som var sådan en, der bare kørte i bunden, til at sådan resonere med rummet, så det fik rummet til at ryste mest muligt. Ja. Og så skruede jeg bare så højt op, som jeg kunne, og var sådan... Klart. Perfekt. Det er sådan, altså, det skal være. Ja, så jeg tester meget. Ja, jeg ved ikke sådan meget videnskabeligt om det, men jeg kan godt lide at gå ind i et rum, og så arbejde med at finde sådan den, prøve at finde den frekvens, som jeg synes lyder, til at få rummet til at vibrere mest, eller til at lyder sådan størst ind i rummet. Jeg ved, altså, jeg ved intet teknisk om det, så jeg står bare og skruer højt op for nogle højtalere, og så står og lytter og prøver at mærke, og sådan går rundt i rummet og sådan. Og det synes jeg var fedt. Altså det der med at arbejde med lyd, som uden at forstå det helt ordentligt, men bare arbejde med, hvordan føles det i et rum. Og sådan. Ja, også fordi rummet har jo også en, frekvens. Og sådan, hvis du, det er den, jeg forsøger at ramme. Man kan også selv prøve det, altså ved at sætte en eller anden musik til, og så lyder den også lyder anderledes, afhængig af, hvor du er i rummet. Ja. Altså der er nogle steder, hvor bassen vil være mega høj, og så er der andre steder, hvor bassen vil være mega lav. Altså sådan fordi, at rummet, altså, lyden reflekterer sig rundt i rummet og rammer. Du kan ikke se lydbølgerne, men de er jo rundt omkring hele tiden. Sådan. Ja, så, ja, men jeg kan godt lide de her sådan, lydinstallationer. Jeg vil også gerne sådan, bruge noget mere tid på at lære, sådan, hvordan man gør endnu mere. Men, ja. Men setup'et er i hvert fald bare guitar, og så har jeg sådan en rund drumpad som med fire pads på kun. Og så har du en trommelyd, du kan slå på. Jamen, dem kører jeg, det er en midi drumpad, så jeg kører den bare gennem Ableton med noget. Og så sidder jeg og redigerer de fire lyde der. Ja. Og så trommer jeg enten med hænderne eller med trommestikker. Ja. Og så har jeg en midi keyboard, en lille bitte et, bare, som jeg bruger til bare at lægge nogle akkorder med nogle syrede lyd, og til med en masse effekter på. Også fra Ableton bare. Og, ja, og så har jeg sådan en lille launchpad-agtig ting, hvor jeg kan køre samples og... Jeg vil også gerne arbejde med at inkorporere den til at lave loopsen på den, for så kan man jo lave det i forskellige, altså på forskellige spor, bare direkte. Men så skal den måske kobles op på en pedal, for det er også mit problem. Jeg spiller jo mange af tingene med begge hænder, så jeg er sådan lidt, når jeg så skal skifte til næste spor, hvis jeg skulle gøre det, det ved jeg ikke, hvordan jeg skulle gøre med mine hænder, fordi de er jo på et instrument altid. Så er sådan, de er optaget. Ja, og så er det jo fedt på guitar, der er man jo bare så vant til bare at gøre det med fødderne. Så trykker jeg bare på en pedal, og så skifter det dernede. Men jeg har bare kun to spor på den der loop-pedal, så det er sådan lidt... Det er jo noget, jeg skal arbejde med, hvordan man kan udvide eller gøre anderledes. Ja. Og den kan ikke... det smarte ved min loop-pedal er, at den kan ikke synkroniseres med computeren. Så... Altså sådan, du ville ikke kunne spille noget fra computeren, der var i samme tempo? Nej. Nej.
Og det, så skal du være meget heldig. Ja, ja. Det tror jeg ikke er muligt. Nej. Men jeg vil gerne have en på et tidspunkt, jeg skal kigge på nogen. Jeg har kigget på nogen, men jeg skal vælge en, men hvor den kan synkroniseres med Ableton, så jeg kan lave, så jeg kan køre forskellige beats, jeg allerede har lavet oppe i på computeren, og så samtidig loop det sammen med andre ting, jeg laver af instrumenter. Ja. Og bassen, det er sådan, min guitar, den er, jeg har én effektpedal lige nu, jeg bruger. Nej, to, okay. Men, og det er sådan en, der er 80 lyde på. Ja, som, den kan det da være. Det, ja, jeg fik den, da jeg var 14 eller sådan noget, og i starten var jeg sådan, ej, den var lidt dårlig, eller sådan, og det var lidt besværligt. Nu elsker jeg den. Ja. Jeg er sådan, den er genial. Ja. Den er lidt gift. Dårlig, den er, kan alting. Den, ja. Det er perfekt, og man kan indstille tingene, jeg har fundet ud af nu, og, og kan finde ud af at indstille det. Ja. Sådan, det er jo også derfor, jeg synes, den var dårlig. Ja, ja, man skal lige sådan lære nogle måder til grej. Og den er så simpel, og sådan, altså, når folk ser mit sådan pedalbord, jeg tror virkelig, at der er mange, der bare tænker, altså, jeg plejede at have rigtig mange pedaler. Jeg plejede at have distortion og alt muligt i separate sådan, pedaler. Mm. Og det er også fedt, for så kan du sådan, skrue på det. Og det savner jeg også til nogle ting. Mm. Og der er stadig pedaler, jeg går, det sådan, går og ønsker mig, men det er jo sindssygt er dyrt pedaler. At være... jamen, især sådan, når man som jeg både spiller guitar, men og blander det sammen med sådan alt det her elektroniske, så er det sådan, shit, jeg skal have tusindvis udstyr. Det kan hurtigt blive en meget dyr hobby. Ja, og så også, når man begynder at interessere sig for synthesizer og trommemaskiner, så er man sådan, jeg kan bare bruge alle mine penge. Ja, ja så er det ikke nok med en 30 timers uge. Fuck. så skal man arbejde mere. Så man vælge pedaler eller... Pedaler eller liv. Ja. Ja, jeg har også, jeg har lige bestilt sådan en slide guitar. Ja. Men så kommer, er det sådan, man sidder med? Ja, altså det er en lapstil, du sidder med, ja, okay, men ja. Den er på et sådan lille stativ. Ja. Og så den glæder mig sindssygt meget til at komme, men den en eller anden grund kan den først komme til januar, så jeg sådan. Okay, wow, det er virkelig langt. Hvad foregår der? Skal vi håndlave den med? Det skal de overhovedet ikke. Jeg forstår det ikke, det er en fabriksscene bare. Altså så er sådan. Mystisk. Ja, men det, jeg ved ikke hvorfor det er faktisk, det er lidt mærkeligt. Men jeg håber, at jeg glæder mig til at inkorporere den i min musik. Altså sådan, når jeg har spillet lidt slide på YouTube bare med på. Jeg spillede på sådan en resonator, givet sammen en ven, ejer, ja, altså med slide rør. Og vi havde mikrofon på for ligesom at gøre det højere. Ja. Og det var bare så fedt. Jeg lærte på en weekend lige at spille med slide, og så var jeg sådan. Ej, jeg har også altid elsket musik med slide, så det skal der være mere af, og sådan, og det er at kunne lære det sådan på den måde, bare lige på, altså selvfølgelig kan man lære meget mere, men at kunne finde ud af det på tre dage, så være sådan, okay, det skal vi bruge mere af. Ja, det er nice. Ja. Men kan det ikke være meget skræmmende sådan at live og skulle stå og loop og sådan noget, og sådan, er det ikke meget sådan, når det virkelig, det kan virkelig hurtigt gå galt, eller sådan. Altså, jeg synes, det er sindssygt angstprovokerende, fordi at hvis man laver en fejl, så er den jo med. Den bliver gentaget for evigt. Og folk skal høre den hele tiden sådan, det her, du har lavet en fejl, ikke? Okay, men det smarte med min loop-pedal er, at du kan lige holde den nede, og så sletter den det sidste lag, du har lavet. Ja. Så hvis du laver en fejl, som det går ikke, er for træls, så kan du lige fjerne den igen, hvis du når at høre den, inden du laver det næste loop. Mm. Men jeg tror også bare, at jeg er blevet mere sådan, god til at sige, okay, det er en happy mistake. Ja. Den skal være der, den der. Udenomkring den. Ja, der, og så prøve at inkorporere den ved at lave noget andet, som er sådan rundt om, som gør, at den sådan, okay, den skulle være der, den lyd der. Det er klart. Og nogle gange synes jeg også, det er fedt, at der kommer noget, fordi nogle gange kommer der sådan en eller anden kliklyd fra et eller andet af de der midi-instrumenter, som jeg ikke lige havde regnet med, og så, nå okay, det der klik. Det lyder faktisk meget fedt, det giver det, så får den bare lidt sådan percussion-agtig stemning, at der lige er sådan nogle klik der, og jeg ikke lige ved, hvad jeg er kommet fra. Spændende. At gitaren sådan måske, hvis et stikket lige bliver løst, så siger de, så kan man også bare bruge det, altså sådan, så jeg prøver bare virkelig at sige sådan, at det er okay, fordi at nogle af de der fejl også kan være fede, eller sjove at lege med, men nogle gange er det også meget frustrerende. Der er også nogle ting, som bare sådan, det går ikke det her. Need time to learn.
Colphonic Lisp.